Hvor er det bare mega dejligt, at I har lyst til at være med. Og vi skal jo lytte lidt til Niklas. I om en kæmpe varm velkomst, så han føler sig rigtig godt tilfælles. So long since I put my feet on the steady ground I used to call my town. You lived on my favorite street where the thieves would lurk and dream of calling home. And now that I'm here again, everything looks the same, but there's not a doubt that something's not the way it was. It's like you've got new eyes on me, on my body. Like you've got new eyes on me. What is it you see? The whole night you've been different. You're acting kinda crazy. Like you've got new eyes on me. You've got new eyes on me. Niklas, jeg kan huske, første gang jeg mødte dig, det var i januar. Ja. Hvor mange koncerter har du spillet af den der sådan, som professionel musiker? Jeg tror, jeg har spillet måske sådan noget 40-50 ting eller sådan noget i år. Jeg tænker, at den største må næsten have været Smukfest indtil videre, ja. som du spillede på i sommer. Ja, jeg spillede Bøgescenen i sommer, det var sindssygt. Jeg Og har hvis faktisk ikke ikke engang udgivet min første single, da jeg fik den der Bøgescenen der, så det var også... Tænkte du sådan, at det er en fejl? Ja, jeg kunne ikke helt forstå det. Altså, jeg fik en... som sagt, min sang var ikke engang ude, og så fik jeg en besked fra min booker, hvor der stod, at kunne du tænke dig at spille på Bøgescenen til sommer? Og jeg kan faktisk huske, nu min manager Birk her, vi snakkede sådan om, vi var faktisk sådan lidt sådan, altså, skal vi gøre det? Altså, det er jo også sådan Bøgescenen, altså, så skal vi sgu da også være klar. Og sådan. Og vi tænkte, det kan vi godt nå. Hvordan var det? Det var vildt, synes jeg. Altså, det var sådan en ret tidlig koncert. Det var klokken 12 om middagen. Jeg har aldrig været til en koncert klokken 12 om middagen på festival i hvert fald. Der er rigtig mange, der stadig sover på det her. Ja, det er det. Men jeg var sådan forberedt på, okay, der kommer sgu nok ikke rigtig nogen. Men altså, lige pludselig var der bare, du ved, sådan, der er ligesom sådan 2 sider, kan man sige, ikke? Og den her side over, hvor der er sådan nogle bænke, og de var sådan helt fyldt ud, der hvor jeg gik på. Og så kom der faktisk flere og flere også, der ligesom bare stod op. Så jeg tror faktisk, det var sådan 3-4.000 eller sådan noget, så det var helt vildt. Og solen den brød frem, og det var sådan noget med, at det stadigvæk dryppede lidt, lige da jeg startede, så der kom sådan en regnbue over os og sådan noget. Okay. Det er sådan, folk har bare været sådan, hvordan har de lavet det? Det er godt nok. Wow. Kan vi lave en regnbue? Ja. Det synes jeg er meget sejt. Men Hero, første gang du hørte den i radioen, kan du huske, hvor du var? For det tænker jeg som musiker, der har drømt om det. Det må være et ret stort øjeblik. Kan du huske sådan? Ja, altså, men det var sådan lidt, altså, jeg havde faktisk bare åbnet min computer. Jeg hører faktisk ikke rigtig noget sådan radio generelt. Men så åbnede den, fordi jeg vidste, at den var i rotation på ABC fra Randers. Jeg tror, at de synes, jeg er sådan lidt deres dreng, du ved, sådan fra lokalområdet. Så jeg var ligesom blevet sådan powerhittet den der uge. Og så tænkte jeg, okay, jeg prøver lige at se, om jeg kan fange den her. Og det gjorde jeg så. Du sad bare derhjemme helt for dig selv med din computer og hørte Radio ABC. Hvem ringede du til? Du må have ringet til nogen. Nej, men den havde været i radioen noget tid der, så det var mere sådan, ja, så min mor havde haft sådan ringet, hvor jeg bare sådan, den er i radioen nu, og sådan, men jeg kan ikke lige høre den. Ja. Så du fejrede det egentlig bare lidt selv. Bare lidt for dig selv? Ja, lavede måske lige en story eller sådan noget. Wow. Det er der også den mest kedelige story i verden for andre. Så hvad er den næste ambition? Det er det hele taget bare det at komme mere ud og spille live. Det kunne være rigtig, rigtig fedt, og tænk, hvis man kunne komme på Roskilde eller sådan noget der. Og så har du også din første headliner-koncert. Lidt. Altså for en stille og rolig jyde, der kommer ind med en hvilepuls og bare sådan kører den stil. Jeg spurgte, er du nervøs? Fordi jeg har det sådan med den time ting. Det synes jeg er overvældende. Men du er sådan, nej, det er stille og roligt. Altså er det ikke sådan lidt, wow, folk har brugt deres penge. De kunne spise pizza. Ja, det kunne de. Og alle mulige andre ting. Du har fået en stor pizza for det der. En kæmpe pizza. Ja. Og de har valgt at bruge dem på dig. Altså får du det ikke sådan lidt? Okay. Jo, det gør jeg. Og det bliver også det der med, altså følelsen af, når folk de ligesom også har brugt nogle penge, og de bruger deres tid på at komme ind og høre mig. Det er også sådan det ligger også et vist ansvar over på mig som musiker, synes jeg. Så det er også sådan lidt med æresfrygt. Jeg tænker, du har en fødsel lige om lidt. Vi har faktisk begge to den 12. oktober. Ja, jeg skal føde en baby, du skal føde en EP. Ja, samme dato.
nu har jeg forberedt mig rimelig godt de sidste 9 måneder. Sådan, hvordan, når den først er ude, så er du jo, altså, så har du en helt lille EP på Spotify. Baby, ja. Og, altså, er du klar til det? Jamen altså, ja. Altså lige nu der er det bare virkelig hektisk, fordi det er sådan noget med, at vi har lige, altså vi tog billederne i forgårs, altså, og altså sangene er først lige blevet færdige nu, så nu jeg sådan skal til at ligesom bare vende mig til, at det hele er færdigt og klar, så nu skal jeg lytte på det igen og være sådan, okay, nu er det snart. Jeg håber på en god fødsel for tak, os begge og i lige måde. Ja. 12. oktober, det er en stor dag. Ja. Jeg synes, skal vi ikke flytte tilbage? Jo. Den her, så rydder vi lige op efter os, som de gode gæster, vi er. Og så glæder jeg mig til at høre det næste. Ja. Hvis I lige gider tige lidt stille. Og den næste sang, jeg gerne vil spille, er en sang, som hedder Planets. On a train, out of town, driving over swinging bridges, rotten boards are giving in. Here I go, like an astronaut, leaving for a new adventure, and all the stars are in my reach. You told me about your place, where dreams grow in your flower bed.